Hej og velkommen til Røverapporten. I dag der skal vi lave endnu en vild mad, og det er... Vild mad, bål og baning. Vi har udvalgt nogle ting, det er jo ikke nogen hemmelighed. Og mens du lige bladrer frem til dem, så kan jeg lige sige, at vi har et bål her. Hvor vi skal lave ting lige om lidt. Fordi vi skal lave bålmad. Det havde I måske gættet. Ja, fordi den hedder bålmad og baning. Ja, der er på side 8 og 9, er der noget, der hedder 4 hurtige. Der skal vi lave 2 hurtige. Vi skal lave kartoffelæg og lyntoast. Jeps. Så skal vi lave forloren leder på spyd. Tropsleder. Jo. Det er fordi, det er sådan lidt spideragtigt at sige tropsleder. Skal vi bare gå i gang med at finde frem til det første? Lad os gøre det. Hvad er det første? Det er de 4 hurtige. Yes. Du siger bare nogle ting, så prøver jeg, som jeg har dem herovre. Godt. Vi skal bruge kartofler. Nej, det har jeg ikke. Nå for fanden. Det har jeg heller ikke. Jeg løber. Okay, der er kartofler. Det skulle have været begge kartofler. Det er... De er meget små. Nye altså, danske. Er de meget små? Ja, nå. De er ret små. Okay, der kan ikke være ind. Det er et problem. Men skal vi droppe den her, og så lave den med nye kartofler og bacon? Nye kartofler og bacon? Hey, det kan jeg. Og det ser lækkert ud. Så skal vi koge dem her først. Nu har vi fået kogt nogle kartofler. Ja, dem skal vi bruge til at lave nye kartofler, nye kartofler og, bacon. Ja. Vi skal tage nogle kartofler. Ja. Rulle en skal vi, bacon. Skal vi have det fast der? Skal vi lave det der forloren leder? Ja, vi skal. Vi så ikke starte med det? Vi skal så flytte de her kartofler. Yes. Først formes på spidene. Jeg skal ikke side med... Nå, det er fordi, man skal spide det. Altså på en pind. Skal vi side med det i 25 minutter? I 25 minutter? Nej, det gør jeg ikke. Oha. Vil du mixe ingredienser, eller vil du finde en stik? Jeg vil mixe ingredienser. Okay, jeg finder en stik. Ja. Fars og løg og en bille nede i den her skål. Så har vi vores fars hernede. Så skal vi have kottet løg. Jeg har fundet en pindalbærlig. Nå, fedt. Så nu gør vi den bare lige lækker. Hold kæft. Du skærer løg på en mærkelig måde. Hold nu op. Har du set det, Magnus, nogensinde? Ja, for jeg gør det på samme måde. Nej, er det rigtigt? Nej, nej. Hvad skal der mere i? Mel. Jeg skal mel. Jeg finder det æg. Du har fundet det æg. Yay. Der får du sikkert et kæmpe æg i. Ja. Tak. Der er slidt. Det er en lidt slidere. Jeg har aldrig brugt cornflakes i mit farsbrød før. Det er eller i mine forlorene leder før. Ja. Det er i hvert fald sådan der. Det er... Ej, det ser godt ud, Albert. Ja, det ligner næsten fars. Så skal vi have noget bacon. Jeg har bare nødt til at sige, det her, det er edderkoppesmart. Så kan du sætte en pølse på eller en kartoffel på. Og stadig holde den sådan her. Det er jo sygt smart. Det er sygt smart. Så vi skal have kartoflerne på det. Ja. Er du farseren? Alt skal jeg røre ved det. Altså, det kommer ikke på sig selv, jo. Kan jeg så ikke kartofle i stedet? Jo, jo. Happy New Year! Jeg har vasket hænder for et par timer, sådan noget, jeg håber, det går. Jeg tror, jeg går med snobrødstaktikken og laver den sådan lidt aflang. Jeg synes, det ligner meget godt en forloren leder. Er det flot, det her? Det er i hvert fald farsbrød. Vi skal også lave en toast. Mens du lige kører en lyntoast, så går jeg bare lige over og starter på farsbrød, så der er en chance for, at vi når at spise det på den her side af midnat. Det er en god idé. Yes. Jeg har lidt ingredients her. Man smører bare lige sådan bunden af sin toast her. Og så tager man og gør det samme med den anden. Ej, det er blødt, det her smør. Og så vender man den ned. Så er der farsbrød, eller hvad er det? Se. Wow! Jeg henter bare lige min stol. Og vi tager en skive ost. Den kan jeg ikke op. Nej! Faldt det i bålet? Det faldt ned på mig. Hej. Hej, Martin. Jeg siger ikke, at jeg holdt det her over hovedet, men det landede på min skulder. Og på mine bukser. Så en skinke på ligger den her ovenpå. Og det her lag kommer den her vej, og det her lag kommer den her vej. Sådan. Nu skal du sørge for, at der var lige meget sikkert, jeg hele vejen rundt om. Sådan. Så har vi en lyntoast. Skal jeg lave flere af dem? Ja. Hvis I derude I har lavet en masse bålmad, så kunne I jo lige skrive noget i kommentaren, hvad jeres yndlingsbålmad det var. Det er meget så skal vi til tilberedningsdelen. Man kan ikke rigtig vende dem her, fordi de drejer ligesom med. Nå, det er jo praktisk. Det her, Albert, det bliver det sindssygt godt.
Altså, det dufter helt vildt lækkert. Altså, de her bliver kun tilberedt på en side. Jeg kan ikke vente dem. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal gøre. De drejer bare med. Nå. Ej, for helvede, der er ikke min pind. Flammegrillede baconkartofler. Skal jeg lige huske, at der sidder to tandstikker i den der? Jeg ved stadig ikke, hvordan jeg skal vende de her kartofler. Jeg glæder mig helt til det her nu. Jeg tror også, de her kartofler kunne have været gode, hvis de kunne vendes. Skal vi lave en lyntoast? Så kan du sætte den der væk, så kan du lave en lyntoast. Det er meget smart foldet, synes jeg. Tak. Fordi der stod, at der skal være lige meget sølvpapir på begge sider. Mm. Jeg kan ikke mere. Altså, de bliver ikke færdige. Okay. Jeg vinder, jeg vinder. Sådan. Så, jeg smider de sidste to sauce på nu. Okay, skal vi bare sige det her, det er godt. Det synes jeg. Jeg har også taget en toast af, og nu skærer den lige i sådan en klassisk trekanters. Den er lidt farve på den her side. Den er god der. Jeg tror, de andre måske også er ved at være der. Yay. Ja, det er også okay. Ej, den ser da god ud. Så tænker jeg lige, vi skærer den her. Og jeg håber så meget, det er tilberedt. Og det er det. Hold fast, det ser lækkert ud. Ej, det er godt. Præcis toast. Hvis nu du lader det der... den er blevet god. Hvis nu du lader papiret fra den der toast ligge, så kan jeg lige lægge kartoflerne derom. Ja. Ja. Sådan. Skal vi lige sætte os ned her, eller hvad? Jeg henter lige min stol. Ej, jeg har trådt 400 gange i det fars her nu, tror jeg. Skal vi starte med at smage på en toast? Ja, lad os gøre det. Værsgo. Tak. Ja, det er meget svært at styre, altså, hvordan det bliver, fordi at man ikke kan se den jo. Men, og passer ikke helt med tiden. De skal have lidt længere, i hvert fald hvis man har sådan nogle gløder som de her. Ja, men det kommer, altså, kommer meget an på, altså, ens bål er, ikke? Ja, lige præcis. Så man må lige vurdere i forhold til, hvor varmt ens bål er. Ja, det er en skål i toast. Skål. Ja. Med toast. Det er godt. Det kan jeg godt anbefales. Ja. Det er i virkeligheden også ret nemt, jo. Ja. Men det er også en lyntoast. Mhm. Det mener, det skal gå stærkt, og det skal være nemt. Ja. Og der kan alle være med. Ja. Skal vi prøve en kartoffel, eller hvad? Det kan det godt. Den her tror jeg også har noget bacon, der ikke er helt et tilbrik. Ja, det kan også noget. Mhm. Der er mere til toasten. Jeg tror, hvis nu man havde lidt mere bacon, så man fik pakket dem den anden vej. Ja. Og så måske bare pakket dem ind i sølvpapir og lagde dem i bålet. Ja. Så de fik hele vejen rundt. Så tror jeg, de ville være ret gode. Det er helt klart potentiale. Mhm. Så ikke smage noget leder? Det vil jeg gerne. Nu tager jeg den her. Så er der lige et stykke til Magnus. Jamen, skål. Skål i farsbrød. Det ser lækkert ud, hva'? Det ser virkelig godt ud. Det er pænt, pænt bagt. Ja. Og med en god stegeskum. Og det dufter godt. Mhm. Cool. Det kan jeg helt sikkert noget. Jeg forstår ikke helt, hvad de der cornflakes gør. Men jeg synes, det er for sent at finde ud af, at det her det er godt. Altså, ja. Nu har jeg trods alt været medlem af FDF i nogle år efterhånden. Mm. Og så laver jeg først det her nu. Ja. Altså, det her kan jo helt klart godt bære et mødeaften. Også det er ret nemt. Mm. Altså, det kunne lige så godt være den her, man lavede i stedet for et snobrød. Helt sikkert. Hvis vi lige skal arrangere dem. Mm. Farsbrød nummer 1. Kæmpe meget. Ja. Mm. Og så siger du toasten. Ja. 2. Mm. Og kartofler 3. Ja. Jeg tror, at jeg vil sætte kartofler som 2. Okay. Hvis der var mere bacon eller mindre kartofler. Mm. Altså, hvis der var bedre balance i det. Ja. Fordi jeg synes også, at toast er... Det er lidt ligesom, hvis jeg bare lavede en toast i maskinen inden. Det er rigtigt. Altså, der er ikke noget sådan specielt ved det. Der står jo også i bogen, at det skal serveres sammen. Kartofler og farsbrød. Det er faktisk, som du sidder lige nu, er totalt korrekt. Det er faktisk også vildt lækkert. Mm. Mm. Det er perfekt. Nu skal så ikke bare kalde det for en ting. Jo. Mange tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne tænke jer at se, altså nu har vi snakket lidt om, at snobrød ikke er så fedt. Mm. Men hvis nu I kunne tænke jer at se, hvordan I kunne gøre jeres snobrød mega fedt, så kunne I trykke lige her. Og se, hvordan vi pimper et snobrød, så det bliver mega lækkert.